Hvad er sandhed? Foredrag af Martinus afholdt i byrådets foredragssal søndag den 17. september 1944. Bearbejdet for korrespondanceafdelingen af Martinus personligt. Kære venner, jeg vil gerne i dag tale om det for alle mennesker absolut vigtigste og allerstørste spørgsmål. Hvad er sandhed? Fra Jesu lidelseshistorie ved vi, at den romerske landshøvding Pontius Pilatus hen imod slutningen af sit forhør over Jesus siger, så er du dog en konge. Jesus svarede, du siger det. Jeg er en konge. Jeg er dertil født og dertil kommet til verden, at jeg skal vidne om sandheden. Hver den, som er af sandheden, hører min røst. Pilatus sagde til ham, hvad er sandhed? Og da han havde sagt dette, gik han ud til jøderne igen og sagde til dem, jeg finder slet ingen skyld hos ham. Pilatus ventede sig altså ikke noget svar på sit spørgsmål til Jesus. Ja, det var i virkeligheden slet ikke noget spørgsmål, han med disse ord havde rettet til Jesus. Dertil var han alt for skeptisk. Han var jo opdraget i de romerske forestillinger om livet og forsynet, samtidig med, at han var vidne til de jødiske forestillinger om de samme livets højeste foretagelser og ligeledes til den indstilling til guddommen eller guderne, de mange andre under det romerske verdensrige henhørende folk og racer havde. Han så, hvorledes de alle blev salige ved sin tro. Derfor kunne spørgsmålet for ham ikke blive af nogen særlig alvorlig karakter, i det dets besvarelse for ham syntes ufatteligt eller ganske uopnåeligt for et hvert menneske. Alle de forskellige racer af folk, som han havde været i berøring med, havde jo hver især sin urokkelige tro på, at deres opfattelse af og forhold til den højeste magt i livet var den absolut rigtige, hvilket altså vil sige, var den absolute sandhed. Vi kommer derved til at se, at Pilatus bliver billedet af eller symbolet på et særligt bestemt udviklingstrin, som et hvert jordmenneske må passere, nemlig det materialistiske eller såkaldte irreligiøse, der igen vil sige det stadium, hvor man har gennemgået et vist materielt studium, efter hvilket intelligensen i en noget for stærk grad er blevet dominerende bag væsenets viljeføring og opfattelse. Og for Pilatus' intelligens måtte det se ud til, at den absolute sandhed var utilgængelig for enhver, og at dets tilhængere eller dyrkere var naive, enfoldige sjæle, altså nøjagtigt det samme syn, som en overordentlig stor mængde af jordmenneskene er i dag, lader sig lede og beherske af. Men er disse sidstnævnte væsener mindre overtroiske end de religiøse? Er deres benægtelse af enhver form for virkelig guddoms eksistens og en heraf følgende absolut logisk og dermed alkærlig verdensstyrelse mere videnskabeligt underbygget end de religiøses tro på den samme højeste kærlige guddom og en heraf udløst retfærdighed mod alle levende væsener? Nej, absolut ikke. At være troende er ikke blot noget, der kun gælder for de væsener, der tror på en guddom, men er også i allerhøjeste grad noget, der dominerer de væsener, som ikke tror på en guddom eller et levende intellektuelt forsyn. I det disse sidste væsener ikke tror på et intellektuelt forsyn,
afslører de jo dermed, at de netop tror på, at et sådant ikke eksisterer. Hvad er så mest naivt eller enfoldigt, enten at tro på, at der findes en intellektuel verdensstyrelse, eller at tro på, at der ikke findes en sådan? I begge tilfælde må man altså tro, i det man på de nævnte væseners trin jo slet ikke fatter de realiteter, der kan fremdrages som beviser for enten troen på en guddom eller troen på, at denne ikke eksisterer. Vi får altså i Pilatus et billede af det i dag mentalt set højmoderne jordmenneske, hvis spørgsmål, hvad er sandhed, hvis det overhovedet fremkommer med et sådant, kun kan være ironisk. Det mentalt set moderne jordmenneske i dag er således i virkeligheden en moderne Pilatus. Det har for sig folkekirken med dens autoriserede præsteskab samt de mange andre sammenslutninger af religiøse bevægelser, der hver har sin særlige sandhed at tro på, samtidig med at det selv ligeledes også har en sandhed at tro på, nemlig sandhedens uopnåelighed eller materialismen. Men nu kommer det allerejendommeligste. Den moderne Pilatus er også stedet over for Kristus. Kristus har jo tre måder at vise sig på, hvilket han selv udtrykker med ordene: jeg er vejen, sandheden og livet. For alle væsener, der fuldt og inderligt tror på ham, viser han sig som vejen. At han er vejen vil igen betyde, at han er deres øverste mentale herre. Hans befalinger er deres højeste lov. Han er således disse troendes konge. Sandheden er altså for disse væsener fremtrædende som en Kristus i kød og blod, og det er på denne basis, at alle religiøse bevægelser, såvel buddhistiske og muhammedanske som kristne, fremtræder. Sandheden er for hver af disse bevægelser koncentreret i form af en højeste mental fører, hvis befalinger de betragter som højeste lov. Sandheden er derfor et væsen i kød og blod, der i kraft af sin åndelige autoritet over for dem udelukkende kun kan være en konge. Buddhismens konge blev således Buddha, medens islams konge blev Muhammed, og Kristus blev kristendommens konge. For hver af disse tre store verdensreligioner vil sandheden således i sin højeste fremtræden kun være et spørgsmål om en autoritet, en suveræn fører, en konge. For disse religioners væsener er sandheden således et med en konge, en åndelig diktator eller hersker, hvis påbud eller anvisninger urokkeligt er vejen og derfor må følges. Jesu erkendelse af sin identitet som konge over for Pilatus har således under sig en fundamental og urokkelig begrundelse, der ikke har været uden indvirkning på den romerske landshøvding, i det han trods stærke indvendinger fra de jødiske myndigheders side befalede, at der på Jesu kors skulle stå jødernes konge. Da han som før nævnt allerede i forvejen over for de samme myndigheder havde erklæret, at han ikke fandt nogen skyld hos Jesus, indebar dette hans påbud med hensyn til inskriptionen på korset ikke noget som helst udtryk for ironi. Man ironiserer ikke over for de mennesker, man af hele sin sjæl offentligt vedgår sig at erkende som skyldfri, som idealvæsener. Hvad er det der for en mystisk kraft i Pilatus, der trods myndighedernes protest eller indvendinger
får ham til urokkeligt at forlange Jesus betitlet som jødernes konge, når det ikke er ironi og således ikke kan være antipati, kan det kun være det modsatte, nemlig sympati. Men når det er af sympati for Jesus, vil det altså afsløre, at Pilatus virkelig af sin sjæl erkendte Jesus som jødernes konge, hvilket igen vil sige, erkendte ham som den højeste, den bedste åndelige fører inden for det jødiske folk. Pilatus' tidligere lidt ironisk henkastede spørgsmål til Jesus, hvad er sandhed, fik alligevel sin besvarelse. Pilatus bragtes til at erkende Jesus som jødernes konge. Denne jødernes konge var et skyldfrit væsen, men et skyldfrit væsen kan jo kun være et væsen, der er 100% i kontakt med livets love, og livets love kan umuligt være andet end sandheden. Denne sandhed åbenbarede sig altså for Pilatus i form af jødernes konge. Jesu ord til Pilatus, du siger det, jeg er en konge, jeg er dertil født osv., blev således til sandhed for Pilatus. Det var derfor ikke så mærkeligt, at det kun var med dårlig samvittighed, at han overgav Jesus til henrettelse og måtte gøre et forsøg på at udfri sig af den nævnte dårlig samvittighed ved officielt at vaske sine hænder. Denne vasken sine hænder var i princip ganske analogt med det alterets sakramente, hellige nadver, som senere af tusinder og atter tusinder af pilatuser blev benyttet til det samme formål, nemlig udfrielsen af dårlig samvittighed eller tilegnelsen af syndernes forladelse. At blive befriet fra dårlig samvittighed kan i ordets allerhøjeste forstand kun være en mental renselsesproces. Og var det ikke netop en sådan mental renselsesproces, Pilatus officielt ønskede at tilkendegive over for sig selv og offentligheden, da han tog vand og tvættede hænderne i folkets påsyn og sagde, jeg er uskyldig i denne retfærdiges blod. Ser I dertil? Det er dog alt for åbenlyst, at det i dette tilfælde ikke var for at vaske fysisk snavs af hænderne, at Pilatus tvættede disse. Hvorfor gav Pilatus da ikke Jesus fri? Han havde jo både magt og ret til at kunne have gjort det. Nej, Pilatus kunne ikke give Jesus fri. Han havde nemlig det til fælles med alle andre, der møder en stor åbenbaring af lyset, at han havde ret til at give Jesus fri, men i første instans ikke ejede magten til at gøre det. Han var bundet af flokkens eller hopens mening. Han var bange for selv at blive korsfæstet. Han blev truet med ikke at være kejserens ven, hvis han ikke lod Jesus i stedet for Barabbas henrette. Og her er det, at Pilatus bliver forbilledet for et hvert jordmenneske i dets første begyndende møde med lyset. Her i dette tilfælde mødet med kristendommen. Er det ikke netop således for et hvert jordmenneske, der møder et nyt moralsk lys, en moralitet, der står langt over flokkens eller det folks moralitet, det selv tilhører, og erkender denne nye moralitet som den højeste, at det befinder sig i nøjagtigt den samme situation som Pilatus. At erkende nævnte lys eller moralitet som det absolut højeste, er jo at give samme lys kongeværdigheden. Det er Pilatus' erkendelse af Jesus som jødernes konge.
Men over for det nye lys eksisterer flokkens mening, den gamle moralitet. Er denne moralitet ikke det samme som Barabbas? Her er væsenet altså, ligesom Pilatus, stillet over for jødernes konge og Barabbas. Tør væsenet nu lige straks officielt overgive til henrettelse eller undergang Barabbas, hvilket vil sige flokkens mening, ved helt at sværge til det nye lys, den nye moralitet og dermed frigive Jesus? Nej, det almengældende er, at væsenet giver Barabbas fri og korsfester Jesus. Ja, så almengældende er denne tradition, at der måtte rejses tusinder og atter tusinder af autoriserede renselsessteder verden over i form af templer, kirker og altre for sakramenter, ved hvilke den moderne Pilatus kunne vaske eller tvætte sig fri af sin dårlige samvittighed med hensyn til sit forhold til jødernes konge og Barabbas i sit eget indre. Nej, det er ikke så let at forlade flokkens mening, dens skik og brug, eller dens vedtagende, autoriserede livsopfattelse og moral. Kun den, der kan gøre dette i en endnu højere moralitets- eller livsopfattelses favør, er ikke mere end Pilatus, men en jødernes konge, hvilket altså vil sige en sandhedens fyrste. Han behøver ikke mere at suggerere dårlig samvittighed bort med vaskning af hænder eller på anden ydre måde betjene sig af syndsforladelsessakramenter. For ham eksisterer der ingen anden indstilling over for guddommen end denne ene: ske ikke min, men din vilje. Han er blevet inkarnationen af Guds vilje og er dermed inkarnationen af sandheden. Og det er i en sådan inkarnation af sandheden, at vi finder det allerdybeste grundlag eller udløsende moment for al kongeværdighed, majestæt eller guddommelig magtfylde. Begrebet konge dækker noget langt dybere og mere fremtrædende guddommeligt, end det almenheden i dag forstår ved det samme begreb. Alle de sidste århundredes regerende konger, kejsere og fyrster repræsenterer allerhøjst en meget degenereret og svag afglans af det, der oprindeligt dækkede sig bag tronernes besiddere. Kongen er det oprindelige udtryk for verdensgenlæserne, og man forstår således, at de regerende fyrster af i dag kun er bærere af den tomme titel. Navnet er det eneste, der er tilbage af den fordoms så overjordiske magt og herlighed. Ja, fyrstehusene er i dag er kun gyldne ruinhobe af de fortidige største og altbeherskende åbenbaringer af guddommen i kød og blod, eller i et menneskes skikkelse. I dag er kongerne psykologisk set kun almindelige mennesker med almenmenneskelige fejl og svagheder, der hos visse majestæter eller kongelige højheder i historien ligefrem har kulmineret i udskejelser, laster og forbrydelser. At kronen, sceptret og kongekåben, der tilsammen udgør symbolet for det treenige princip, ikke mere er en urokkelig legitimation for højintellektuel indvielse eller kosmisk viden hos tronens besiddere, er derved for længst blevet en kendsgerning, ja endnu ind til en sådan grad, at man i dag næsten har glemt, hvad en konge oprindelig i absolut forstand virkelig var. I dag er en konge kun blevet konge i kraft af, at han var i familie med en konge. Nogen virkelig
indvielse, hvilket vil sige medfødt kosmisk kvalifikation, og den heraf affødte kosmiske værdighed er totalt udelukket og kræves ikke mere. Det er nok, at man er af kongeslægt. Er man søn, broder, onkel, fætter eller nevø i et kongehus eller er fyrste familie, er man uanset begævelse arving til kongetronen. At man er i familie med en konge, giver altså i påkommende tilfælde adgang til kronen, sceptret og kongekåben. Man bliver iklædt dette livets højeste symbol eller det i fysisk materie fremtrædende højeste billede af Gud. Fra ens hoved funkler kronens gyldne skær omkap med glansen i dens edle stene. Er ikke denne strålende pryd det fornemmeste symbol, der overhovedet findes i fysisk materie? Er den ikke udtryk for kulminationen af det højeste nåde i et folks vilje og magt? Hvem i et folk er højere eller mere suveræn end den af dets individer, der retmæssigt bærer dets kongekrone? Her tænkes naturligvis ikke på de nuværende fyrstelige regenter, hvis kongelige værdighed for længst er undermineret af et stærkt voksende magtsvind, der i tilsvarende voksende grad gør den mere og mere afhængig af folkets vilje. Men når kongekronen således er symbolet for det højeste nåde bag magt og vilje, er den jo udtryk for selve jeget i det levende væsen, eller X1. Kongekronen udtrykker eller symboliserer således, at dens bærer eller kongen er det guddommelige nåde bag folket. Fra kongens hånd funkler og glimter sceptret, der er symbol eller tegn for kongens magt og vilje, hvilket igen i virkeligheden vil sige hans skabeevne. Men når sceptret er udtryk for selve skabeevnen i det levende væsen, er det jo udtryk for X2. Sceptret i kongens hånd udtrykker eller symboliserer således, at den retmæssige konge er folkets magt og vilje eller dets skabeevne. Endvidere, ud over kongens legeme og helt ned ad tronens trin, lyser kongekåbens farver, folder og bræmmer og markerer resultatet af hans skabeevne, den kongelige værdighed, hvilket igen vil sige selve hans særlige ophøjede individuelle bevidsthedsstruktur og den heraf følgende standard for vilden og kunden. Men i det kongekåben således er udtryk for resultatet af hans skabeevne eller det skabte, udtrykker eller symboliserer den X3. Kongekåben udtrykker dermed, at kongen er kulminationen af folkets bevidsthed. Hans organiske og mentale struktur er kulminationen af folkets skabe- eller sanseevne, hvilket i absolut forstand igen vil sige, at kongen er det højeste folket med sin tanke kan forestille sig. Hvad der er over kongens bevidsthed, kan kun være guddommen selv, og er dermed ganske utilgængelig for kongens sande undersåtter. Kongen er således for de samme undersåtter guddommens allerhøjeste repræsentation på det fysiske plan. Ingen kommer til guddommen uden ved kongen. Kongen er guddommens stedfortræder på jorden. Når dertil kommer, som vi lige har set, den omstændighed, at kongen er det guddommelige nåde i folket, samtidig med, at han er dets magt og vilje, bliver han dermed identisk med selve verdensaltets eller universets allerhøjeste analyse,
der også er det levende væsens grundanalyse, nemlig det treenige princip, de tre ekser, jeget, skabeevnen og det skabte, der igen henholdsvis i Bibelen er udtrykt som faderen, sønnen og den hellige ånd. Man forstår således her, at kongen i sin oprindelige bestemmelse og fuldkommenhed var identisk med den absolute sandhed inkarneret i folket. Kongen var sandhedens åbenbaring i kød og blod. Og kongen var fysisk, vågen, dagsbevidst i denne sin identitet, i det han var et indviet væsen, og oplevede derfor sig selv som værende vejen, sandheden og livet, og dermed værende et med faderen. Og vi har her for os den kendsgerning, at sandhedens første fundamentale åbenbaring på jorden var i form af ikke videnskabelige eller intelligensmæssige analyser, men derimod i form af et ved udvikling og indvielse ophøjet levende væsen i kød og blod. Dette væsen bar altså i sit hjerte og i sin hjerne som vågen dagsbevidsthed universets og det levende væsens analyse formet til et billede af Gud, som dets samtidige mindre intellektuelle eller enfoldige mennesker kunne fatte og acceptere. Dette billede af guddommen udgør således det, der oprindeligt fundamentalt dækkede sig under begrebet kongen. Ligesom de medvæsner, der opfattede Guds billede i kongens lysende skikkelse, var hans folk, var hans undersåtter. Og det var denne hans ophøjede identitet og guddommelige væsen, der symboliseredes ved tronregalierne eller kronen, sceptret og kåben. Tronregalierne var således kun en ydre symbolsk iklædning af det kongelige væsen. Under dette ydre højeste materielle symbol dækkede der sig et væsen, hvis bevidsthed var vågen dagsbevidst i den absolute højeste sandhed, som nævnte iklædning symboliserede. Og kun den, der besad disse kvalifikationer, eller denne åndelige kapacitet, kunne være den retmæssige konge. Kongen i denne sin højeste og virkeligste fremtræden var således ikke blot og bare ydre materiel pragt og luksusudfoldelse, således som tilfældet mere eller mindre blev med senere tiders bærere af kongekåben, kronen og sceptret. Den virkelige og retmæssige bærer af de kongelige symboler var en sandhedens lyskilde, var en stedsebrændende, livgivende og varmende ild, en evig rendende strøm af kærlighed og de herfra udgåede aspekter, visdom, retfærdighed og ydmyghed. Og der bliver således her mening i Jesu ord til Pilatus, hvor han udtrykker sig selv som konge, i kraft af hans forhold til sandheden og til dem, som hører hans røst, grundet på, at de var af sandhed. Han udtrykte således i virkeligheden over for Pilatus, at han var den fødte konge, og de, som var af sandhed, og derfor hørte hans røst, var hans undersåtter. Han var og er stadig disse væseners højeste autoritet. Han er den for dem tilgængelige højeste synlighed eller åbenbaring af guddommen. At Kristi ord til Pilatus om sin egen kongeværdighed og Pilatus erkendelse af denne værdighed hos Kristus ikke var tom fantasi, men realistisk kendsgerning, er vel nok til fulde blevet bekræftet af de efterfølgende århundreder. Millioner og atter millioner af undersåtter har sværget hele deres liv til denne konge, selv efter hans fysiske død. Slægt efter slægt har tilbedt og knælet i bøn
og dyb ærefrygt for denne åndens virkelige fyrste. Kendskabet til ham blev indprintet dem med modermælken, og han var i deres tanker og formede deres daglige liv, var deres trøst og hjælper i sorgens stund, var deres midtpunkt og glæde i lykkelige timer, ligesom hans navn vibrerede hen over deres læber sammen med deres dødsstunds sidste stille suk. I sandhed, her er vi endnu vidne til forholdet mellem en virkelig konge og hans folk. Og er det ikke den samme ophøjet ærbødighed og fuldstændige frivillige hengivenhed og trygge underkastelse for sand kongeværdighed eller guddommelig åndelig autoritet, der ligeledes har gjort Buddha og Muhammed til fyrster af åndelige storområder i jordzonen? Er disse tre guddommelige væsener, Kristus, Buddha, Muhammed, ikke endnu i dag jordens mægtigste og eneste absolute konger? Hvilken jordisk konge er i dag repræsenteret blot tilnærmelsesvis samme absolute kongeværdighed, hvilket vil sige åndelig kapacitet og myndighed? Og hvem af nutidens konger vil ud over deres fysiske død kunne blive ved med at regere, styre og lede deres folk igennem årtusinder som disse menneskehedens kosmiske førere eller virkelige konger? Disse kosmiske væsener var de sidste virkelige suveræne konger i menneskehedens udviklingshistorie. De var de sidste i en række af væsener, der mere eller mindre har levet som verdensgenløsningens og dermed sandhedens absolute inkarnationer, og i kraft heraf var indviet til at være suveræne førere for menneskeheden. De var alle mere eller mindre vejen, sandheden og livet. Men det var ikke livets mening, at folket eller flokken skulle blive ved med at være en uvidende, primitiv og hjælpeløs håb, der udelukkende kun kunne forme deres liv og eksistens ved ordre eller diktat af en suveræn hersker, selvom denne ganske vist var et i livet og sandheden af Gud indviet væsen. Denne guddommens kongelige førelse af menneskeheden havde da også til hensigt i forbindelse med livets egen tale, lyse og mørke erfaringer, at lade menneskeheden vokse i ånd og kultur, således at et hvert af dens individer engang med tiden selv kunne nå kongeværdigheden, blive en inkarnation af sandheden og dermed, ligesom kongen, blive suveræn i intellektualitet og skabelse, blive et indviet væsen. Og i samme grad som denne udvikling og vækst i folket tog til, i samme grad måtte kongen blive mindre og mindre påkrævet, og i samme grad som dette blev tilfældet, blev det ikke nødvendigt at lade kongesymbolerne eller kongeregalierne bæres af indviede væsener. Vi ser da også, som allerede nævnt, hvorledes der efterhånden kom til at vise sig almindelige uindviede, ja endnu under tiden primitive væsener bag kongekåben, kronen og sceptret. Og kongen kom helt bort fra det, der var hans oprindelige mission, nemlig dette at være vejen, sandheden og livet. Kongen er i dag er i heldigste tilfælde nu kun et symbol på sandheden. Han er ikke selv et væsen, der har kosmisk bevidsthed eller ejer sandheden ved selvoplevelse. Han står under kirken, er underlagt statens religion.
Han er endnu henhørende under en af de endnu kosmisk set regerende virkelige konger, Kristus, Buddha og Muhammed. Han er i dag kun en kosmisk undersåt, ligesom et hvert enkelt individ i hans eget folk. Han udgør ikke nogen Kristus, Buddha eller Muhammed. Han er ikke profet, han er ikke verdensgenløser. Medens folket under den indviede konge både legemligt og sjæleligt totalt blev ført af ham, han besørgede al nødvendig tænkning og tilrettelæggelse af alt vedrørende dets rent sociale liv, dets daglige være, velvære og fornødenheder, gjorde skel mellem ret og uret, var deres beskytter, var deres største synliggørelse af Gud, og blev til gengæld tilbedt og elsket af sit folk, er kongen er i dag helt anderledes stillet. Folket er ikke mere underkastet kongens vilje, men kongen er derimod i dag underkastet folkets vilje. Mens den indviede konge, der på en måde bestemte folkets skæbne, bestemmer folket er i dag kongens skæbne. Folket er nu nået ud over de første former for primitivitet og kan altså selv begynde at være vejen. Det har fået så meget indsigt i de rent fysiske foretagelser igennem livene. Det har oplevet så mange erfaringer og kundskaber, at det selv kan begynde at opsætte love og paragrafer for materiel tilværelse, for retfærdighed og humanitet. Det har altså til en vis grad fået udviklet en evne, som kun den tidligere indviede konge var i besiddelse af. Og vi forstår derfor her, at et folk, der efterhånden mere eller mindre er blevet udviklet til selv at kunne give love og oprette humane foranstaltninger på alle områder, umuligt kan indordnes under et sådant ensrettende materielt suverænt bydende væsen, som det den indviede konge repræsenterede, og hvorved folkets egen kunnen og viden helt sættes ud af spillet. Lige så god og velsignelsesrig som den indviede konges suverænitet og uindskrænkede magt og vilje var for et folk, der endnu ikke selv havde nogen særlig intellektuel evne, og der derfor ikke var noget for den kongelige magt at kollidere med, men denne derimod ligefrem var uundværlig, lige så ulykkebringende en tvangsforetægelse ville en så uindskrænket kongelig magt af i dag være. Ja, det ville i virkeligheden ikke forandre sagen, selvom kongen endnu var et indviet væsen, ligesom de oprindelige konger. Folket er mere og mere kommet bort fra det religiøse instinkt, i kraft af hvilket det havde evne til at tro på kongen, og derved tilbede og dyrke denne, og ligefrem slet ikke kunne undvære ham. Han var den fulde tilfredsstillelse af deres religiøse hunger. I dag har menneskeheden tilegnet sig en så altdominerende intelligens, at den helt har sat det religiøse instinkt ud af spillet, hvorved væsenerne totalt er forhindret i at tro på kongen, eller i det hele taget i at tro på kosmiske love, analyser og overleveringer. Og da deres intelligens ikke kan løse livsmysteriets love eller højeste sjælelige sandhed, selvom nævnte intelligens ganske vist relativt set er fremragende, er sådanne væsener ude af stand til at acceptere den højeste visdom. Og hvad skal så sådanne væsener med en konge, der er
en højeste kapacitet i visdom. Det eneste, der her kan være frugtbringende og nødvendigt, er erfaringens vej eller felt. Og menneskeheden er der også i dag boldrende sig i dette felt mere end nogensinde. Det voldsomme Ragnarok, der for tiden går hen over jorden, skal nok afføde sådanne kendsgerninger for væsenets opfattelsesevne, at det kan blive vidende om, hvad der er godt og hvad der er ondt, og herefter indstille sin viljeføring på denne viden. Men en sådan kundskabsåbenbaring på jorden, en sådan skabelse af talende kendsgerninger i sandhedens, humanitetens og næstekærlighedens favør, ville aldrig nogensinde kunne være blevet iværksat eller bragt til udløsning, hvis menneskeheden var blevet ved med at blive behersket af indviede konger. Deres autoritet og magt ville jo have været en borgen for enhver udelukkelse af krig, terror og den heraf affødte død og lemlæstelse. Menneskeheden ville derved have været afskåret fra selv at opleve den indsigt i mørket, der skal gøre visdommen eller lyset til videnskabelig kendsgerning. Efterhånden som menneskeheden modnedes til oplevelse af mørkets foretagelser, måtte den indviede konges materielle magt ophøre. I modsat fald ville den være blevet en hindring for væsenernes videreførelse i deres udviklingsbane eller i opfyldelsen af den guddommelige plan, der skal gøre mennesket til Guds billede efter hans lignelse. Og den indviede konges rige ophørte med at være af denne verden. Denne verdens rige skulle folket nu selv til at regere. Der blev ganske vist ved med at være konger, men disse måtte og kunne kun efterhånden blive til foretagelser, der mere eller mindre var folkets undersåtter. Det materielle regerings- eller magtprincip ville aldrig mere på jorden normalt blive inkarneret som suverænt i et enkelt individ eller en konge. Den guddommelige udviklingsplan har nu ført menneskeheden og dermed flokken så langt frem i materiel fremtræden, indsigt og kunde, at det nu altid urokkeligt er eller til sidst vil blive flokken eller folket, der er den absolute autoritet bag enhver konge, bag et hvert regeringsoverhoved. Det rige, som en sådan konge regerer, er totalt af denne verden. Det er ikke mere suverænt hans værk eller hans domme. Folket er selv konge i dette rige. Denne udskillelse af den materielle kongeværdighed fra det indviede væsens kosmiske eller åndelige værdighed begyndte at blive synlig, da kronregalierne begyndte at bæres af væsener, der ikke var indviede. Væsener, der havde folkets skavanker, deres fejl og laster, deres goder og dyder, samtidig med, at vi så de indviede væsener fremtræde uden krone, scepter og kongekåbe. Men endnu var disse sidste væsener af naturen konger. Deres kongelige værdighed var ikke en af folket skænket ydre iklædning af materiel, guld og glimmer, guldkrone, scepter og kåbe etc., men en sjælelig modenhed, en kosmisk indvielse i livsmysteriet, som tillod dem at være en mentalitetens eller bevidsthedslivets suveræn over for enhver form for oplevelse af livet. De var således ikke blot og bare konger i kraft af familieskab og folkets vilje,
således som den moderne konge er i dag er det, men var konger i kraft af en sjældent organisk struktur, som er alene udviklingen, den totale passage og den heraf affødte overvindelse af det dræbende princip kan give. De var konger, fordi de udgjorde en livsform, i hvilken den absolute sandhed var inkarneret som vågen dagsbevidsthed, og derved at naturen gjorde dem suveræn. Og i kraft af denne suverænitet var de stadig konger, men deres rige var ophørt med at være af denne verden. Og verdensgenløsningens åbenbaring af sandheden for folket var dermed kommet ind i en helt ny fase. Den skulle ikke mere åbenbares eller legemliggøres som en altbeherskende intellektuel materiel magtfaktor, inkarneret i kød og blod, der kunne tage det intellektuelt blinde folk i hånden og ved sit mere eller mindre højintellektuelle syn føre det frem af livets passage, indtil det fik et så fremtrædende intellektuelt syn, at det selv kunne se vejens materielle markering og dermed overflødiggøre kongen eller den vejledende fører. Folket er således nu nået frem til selv at være et med vejen, men vejen er ikke den totale oplevelse af livsmysteriets løsning. Vejen er, som vi her har set, kun det første stadium i livsindvielsen eller tilegnelsen af nævnte løsning eller den absolute sandhed. Denne sandhed kan ikke blive fuldkommen i væsenets bevidsthed ved blot at være en konges vejledning eller som en genfortælling af et andet væsens oplevelse. Den må også være væsenets egen selvoplevelse af livets struktur i form af konkrete, urokkelige kendsgerninger eller erfaringer. Uden selvoplevelse af denne strukturs detaljer, ingen oplevelse af den absolute sandhed. Det har derfor været de indviede kongers opgave at diktere og organisere folkets materielle liv i kontakt hermed, indtil det ved egen indre kraft vågnede op til lyst og hunger efter selv at konstatere kendsgerninger. Og så langt fremme i denne nye fase er folket i dag, at det ikke mere er kongen, der er dets rådgiver, dets materielle og åndelige vejleder. I dag er det den eller den doktor eller professor i det eller det, der er den afgørende autoritet. Og da videnskabelige institutter, universitets- og skolepaladser i voksende grad opstår, og da herfra uddannes sådanne videnskabelige autoriteter eller personligheder i tusindvis, forstår man, at folket mere og mere selv er ved at blive vejen, og dermed i tilsvarende grad overflødiggør den indviede konges diktat eller førerskab angående denne vej. Og væsenet af i dag har dermed overskredet tærskelen til en ny fase i indvielsen af livsmysteriet. Denne fase er det andet af sandhedsåbenbaringens eller indvielsens tre stadier. Medens det første stadium var vejen baseret på kongen, og hvor alt var lagt i dennes hånd angående menneskenes tænkning og orientering af det daglige liv, grundet på deres endnu intellektuelle, sjælelige og fysiske uformuenhed, er væsenet i det nye stadium blevet så fremskredet i kredsløbet eller passagen af den materielle verden, at det ikke mere behøver
den indviede konge. Det tænker selv. Det har ikke mere det religiøse instinkt og har dermed mistet evnen til at tro. Da troen kun kan baseres på tillid, vil det altså sige, at det moderne, fremskredne jordmenneske har mistet evnen til at føle tillid til kongens tale, hvilket vil sige til de højere religiøse dogmer eller overleveringer. Ja, kort sagt til alt, hvad der ligger uden for dets forstandsmæssige fatteevne. Det nytter således ikke, at dogmerne eller udtalelserne er af den eller den fremragende autoritet med så og så mange tilhængere. Om de nævnte dogmer, udtalelser eller facit, der stammer fra Kristus, Buddha, Muhammed, eller de stammer fra væsenets egen bedste ven, nytter i dette tilfælde absolut intet. Det vil være umuligt for et væsen på omtalte stadium at tro på noget, det ikke kan få tilstrækkelig intelligensmæssigt underbygget eller bekræftet. At et sådan menneske efterhånden ikke mere kan hente inspiration i kirken eller ved uvidenskabelige, på blotte påstande eller dogmer baserede religiøse faktorer, sakramenter, ceremonier eller lignende, er naturligvis indlysende, i det inspirationen og human stimulans ad denne vej udelukkende forudsætter en stabil og sikker trosevne. Vi ser der også, at der bliver flere og flere tomme kirkestole under de autoriserede gudstjenester, såvel som de stærkt dogmatisk eller trosreligiøse samfund, også er genstand for proselyttab. At bandlyse alle disse væsener, der forlader kirken og de øvrige trossamfund med helvedes brand og bål eller evig fortabelse, evig forbandelse, nytter selvfølgelig intet og afslører blot sit ophavs totale uvidenhed eller naivitet med hensyn til denne side af den store sandhedsområde. Men det er tilgiveligt, til ophavet til en sådan fordømmelse er endnu en troende undersåt af den indviede konge, det være sig Kristus, Buddha, Muhammed eller en anden religiøs autoritet. Et sådan væsen kender endnu slet ikke til, hvad det vil sige ikke at kunne tro. Det tror derfor, at troen er en blot og bar viljesagt. Men hvad betyder en vilje over for noget, der totalt og urokkeligt ligger uden for det, væsenet formår? Hvad nytter dets vilje over for solens bane og jordens løb? Viljen eksisterer jo kun som et udløsende moment for det, vi formår. Over for det, vi ikke formår, må enhver form for vilje komme til kort. Det nytter ikke, at en olding gerne vil være et halvt hundrede år yngre. Han bliver ikke det eneste sekund yngre af den grund. Troen er altså udelukkende en evne, man enten har eller ikke har. Har man den ikke, har den ikke noget med viljen at gøre. Og har man den, tror man ganske uafhængigt af, om man vil det eller ikke. Troen er således ikke et spørgsmål om vilje, men et spørgsmål om en særlig organisk struktur, der kan udløse evnen til at tro. Denne evne er som nævnt degenereret hos det moderne menneske. Det har ikke mere denne organiske struktur, der i særlig grad sætter væsenet i stand til at udnytte sit instinkt. At denne evne således mere eller mindre er degenereret, skyldes den vældige optræning eller udvikling af en ny organisk struktur, som væsenet igennem erfaringerne, igennem kampen for tilværelsen, efterhånden har fået udløst. Denne nye organiske struktur
Og den her affødte bevidsthedsevne er intelligensen. Med denne strukturs og evnes udvikling bliver væsenet i stand til at erhverve sig ikke tro, men viden. Da denne evne, ligesom alle andre evner, kun kan befordres i kraft af udvikling, har den også sin første spæde begyndelse eller vorden, hvor den viden, som væsenet igennem den kan tilegne sig, er stærkt begrænset. Den viden, væsenet her kan tilegne sig, udgøres kun af rent materielle mål- og vægtfaciter. Det kan ikke med denne form for viden alene tilegne sig den fuldkomne erkendelse af livsmysteriets højeste løsning eller facit. Det kan ikke med denne struktur alene blive vågen dagsbevidst i kosmisk viden. Da væsenet har mistet sit instinkt eller sin trosevne og ikke kan tilegne sig kosmisk viden, bliver dets bevidsthedsfelt eller mentale vingefang her mindre end naturmenneskets eller det enfoldige væsens. Men til gengæld bliver så det lille felt eller område nævnte væsens bevidsthed udgør kolossalt detaljeret med virkelig viden, medens det religiøse væsens kun fremtræder som uanalyseret anelse og således kun er tågedetaljer, hvis faste former ikke er kendsgerninger, men allerhøjst kun kan opnå at være trosformer. Da førstnævnte væsen ikke mere kan tro, men kun kan tilfredsstille sin mentale hunger med viden, og da dets evne til at tilegne sig virkelig viden kun er i sin første spæde begyndelse, kan væsenet kun tilegne sig viden på de mest elementære felter i livet, hvilket altså vil sige de felter, hvor det med sine fysiske sanser direkte kan se, høre, lugte, smage, føle eller fornemme. Og da alt, hvad det således direkte kan sanse, kun kan udgøre materielle faciter, vil væsenets tanker og sjæleliv kun kunne udgøre erkendelser af sådanne faciter. Det er sådanne faciter, der efterhånden skaber den materielle videnskab og gør deres ophav til videnskabelige autoriteter. For sådanne materialistiske autoriteter udgør verdensaltet, såvel som det levende væsen, kun de fysiske kombinationer af materie, der fornævnte autoriteters vågne dagsbevidsthed kan udgøre håndgribelige kendsgerninger. Alt, hvad der ligger derudover, vil de samme autoriteter i værste tilfælde benægte, såsom guddommen eller det levende forsyn, det udødelige jeg i det levende væsen, ligeledes gengældelsesloven eller karma, for slet ikke at tale om erkendelsen af reinkarnationen eller genfødslen, der af dem nærmest kun kan opfattes som udslag af abnormitet eller sindssyge. Alt, hvad der ikke kan dokumenteres i mål og vægt eller kontrolleres i volumen eller konsistens som talfaciter, er for dem noget absolut uvirkeligt, som de benægter og bekæmper. Og vi bliver vidne til, at deres religiøse instinkt, hvilket altså sige trosevne, her fuldstændig beherskes af deres begyndende intelligensevne. Med denne begyndende spæde intelligensevne kan de nemlig umuligt bevise eller gøre deres irreligiøse påstand til kendsgerninger, selvom de ganske vist med deres begyndende intelligens kan veje kloder, kontrollere atomer og måle lysets fart med mere. Og de nævnte væsener bliver således inden for det religiøse felt stadig kun troende væsener, selvom denne tros objekt ganske vist nu er benægtelsen af guddommen og de øvrige højeste evige faktorer og faciter. Med denne tro er væsenet blevet en modstander
en fjende af disse højeste religiøse foretagelser. Og væsenet er her så langt borte fra Gud, som et væsen overhovedet kan komme. Gudesønnen er borte fra sin fader. Den fortabte søn æder sammen med svinene, hvilket i virkeligheden vil sige kulminerer i det dyriske princip, den dyriske levemåde. Det højeste guddommelige princip, de højeste religiøse faciter, er mentale perler. Et sådan væsen mentalt set tykker i stykker, ligesom svinene eller dyrene ville tykke fysiske perler i stykker, hvis sådanne blev kastet på deres vej. Ganske uafhængig af, hvor edle eller ægte disse perler så end måtte være. Men også her må vi tilgive de materialistiske eller ikke troende væsener. Ifølge sin organiske struktur kan et sådan væsen umuligt på dette sit stadium være anderledes. Dets intelligensevne er nu blevet den altbeherskende faktor i dets mentalitet og bag dets viljeføring. Samtidig med, at dets religiøse instinkt degenererede også dets religiøse hunger. Denne degeneration blev jo befordret af hungeren efter materiel viden, altså den sult, der kun kan tilfredsstilles med nydelsen af frugterne fra kundskabens træ. I samme grad som denne hunger tog til og blev stærkere end den religiøse hunger, måtte væsenets mentale selvopholdelsesdrift naturligvis i tilsvarende grad kræve denne hunger tilfredsstillet frem for den svagere hunger og på bekostning af denne. Denne blev der også svagere og svagere for til sidst helt at dø eller ophøre. Når denne sidstnævnte hunger således måtte kapitulere over for hungeren efter materiel viden, var det kun fordi den i virkeligheden var mættet ind til antipati eller lede. Væsenet kunne ikke komme videre i udviklingen af trosvejen. Det måtte derfor for enhver pris bringes til at gå erfaringsvejen. Kun erfaringen eller selvoplevelsen kunne give det tilfredsstillelse, kunne give det mættelse på dets hunger efter viden. Med denne hunger som førende faktor var gudesønnen blevet en sandhedssøger. Og vi forstår således her, at gudesønnen måtte hensættes i en zone, hvor denne sandhed var at finde. Sandheden er i sig selv et ocean, bestående af myriader af små og store bølger, brændinger, dønninger, såvel som havblik og solglitter. Og da væsenet ikke mere kunne tro, og det derfor var blevet en livsbetingelse for det at få absolut syn for sagen, måtte det nødvendigvis føres til zoner, hvor de forskellige markeringer af sandheden, hvilket vil sige dens kontraster, i deres mest tydelige fremtræden var at finde eller komme til udløsning. Da sandheden er en absolut viden om usandheden, hvilket igen vil sige det fuldkomne livs kontraster, had, hævn, mord, drab, smerte, lidelse, usundhed, sygdom eller kort sagt om overtrædelser af alle livets og dermed kærlighedens ordinære love, måtte væsenet eller gudesønnen føres til usandhedens eller mørkets særlige specielle sfære eller domæne. I en zone, hvor der aldrig manifesteredes usandhed, smerte, lidelse, mord, drab, sorg og savn, men hvor alt var opfyldelsen af livslovene, og livet derfor kun kunne eksistere som nuancer i vellyst, fryd og glæde, kunne en virkelig viden om en sådan tilværelses virkelige natur og underbygning umuligt tilegnes som førstehåndskundskab.
Dette vil igen sige, at den kun kunne tilegnes ved overleveringer eller fortællinger af andre væsener, der måtte sidde inde med nævnte viden eller kundskab. Men da væsenerne her ikke kan tro, og derfor kun kan føle tillid til selvoplevede erfaringer, måtte deres vej til virkelig viden, som allerede nævnt, således absolut gå igennem erfaringens eller selvoplevelsens vej, der igen er det samme som nydelsen af kundskabens træ. Det levende væsens vej til livet eller sandheden måtte således uundgåeligt føre igennem mørkets sfære. Gudesønnen måtte absolut forlade sin fader, for derigennem at opleve faderens uundværlighed. Det levende væsen måtte tilegnes oplevelsen af at være uden Gud, for derigennem at komme til erkendelsen af, hvad tilværelsen af livet virkelig er uden guddommen. Og det var denne, og det var til denne sfære, at slangens forførelse og de indviede konger var vejen. Men nu er det ikke mere vejen, væsenet har brug for. Nu er det selve sandheden i dens totale blottelse eller frigørelse fra slør, der er det absolut eneste fornødne. Nu er det de højeste faciter, den højeste visdom som videnskab eller som selvoplevede konkrete kendsgerninger, der er den eneste tilfredsstillelse af det fremskredne jordmenneskes mentale hunger. Og en bedre mulighed for at få denne hunger tilfredsstillet, end den samme væsens tilværelsesplan efterhånden er kommet til at udvise, kan man ikke tænkes. Hvor er evnen til at eksperimentere med mentale og legemlige udskejelser? Evnen til at hade og forfølge, pine og lemlæste sine medvæsener og omgivelser mere genial end hos det endnu dyriske jordiske menneske? Hvad er dommedagen? Tror man, det er en strafudløsning, en hævnakt fra et guddommeligt forsyn for synder, det jordiske menneske har begået? Ja, de religiøse kirkelige autoriteter tror jo på et sådan forsyn, uden at ane, at de derved dyrker eller tilbeder en guddom med de mest fremtrædende sadistiske tilbøjeligheder. Ja, tilbøjeligheder mange jordmennesker for længst er vokset fra. Rent bortset fra, at de nævnte troende religiøse væsener eller autoriteter helt overser eller ignorerer den samme guddoms ord angående synderes skyldproblem igennem deres egen største fører eller verdensgenløser Jesus Kristus, der hvor han fra korset siger om sine bødler: "Ti de vide ikke, hvad de gør." Man kan vel ikke tænke sig større syndere end de, der forfølger den højeste sandhed og retfærdighed og korsfester de væsener, fra hvem den højeste humanisme eller næstekærlighed udstråler. Og dog hedder det om disse største overtrædere af livets love, at de vide ikke, hvad de gør. At blive vred, hadefuld og forfølge disse væsener med brutalitet, straf og tortur, vil jo i princip være det samme som at mishandle et spædbarn for dets endnu mentale og legemlige uformuenhed. Hvilken normal fader eller moder ville gøre dette? Beskyldningen af guddom for at behandle sine endnu på fysiske og mentale områder uformuende væsener med straf og terror for denne uformuenhed, danner jo et højst uhyggeligt billede af den evige fader, der ellers påberåbes at være kærlighedens ophav. At denne påberåbelse ikke kan dække over denne faders straffelyst eller hævntørst, eller stadfæstes med den opfundne kunstige tankeglorie, der udtrykkes under begrebet retfærdig harme eller hellig vrede, viser det store frafald fra de religiøse trossamfund,
Tvivlen må nødvendigvis opstå overalt, hvor væsenets egen forstandsevne afslører denne guddomsopfattelses bristende logik. Og en ny overtro breder sig, nemlig vantroen. Den religiøse vantro er jo intet andet end netop troen på, at der ingen Gud eksisterer. Og med denne indstilling kan væsenet ikke mere få nogen tilfredsstillelse af sin sjælelige hunger eller mentale sult, uden igennem erfaringens og dermed igennem forskningens vej. Men forskningens vej er kendsgerningernes, realiteternes og selvoplevelsernes vej. Men hvis en sådan vej nu ikke fandtes, hvordan skulle så disse væsener blive frelst? Nej, en evig død eller fortabelse ville jo være disse væsener urokkeligt beskåret. Men nu findes der imidlertid en sådan erfaringernes eller selvoplevelsernes vej. At selvoplevelsens vej må være en oplevelse af ubehag, såvel som behag, er naturligvis en selvfølge. Til i modsat fald ville erkendelsen af, hvad der i absolut forstand er behag og ubehag, jo være en umulighed. Og er det ikke netop muligheden for at kunne opleve ubehag, såvel som behag, der til overdådighed er givet af forsynet gennem dommedagens dødedans i form af verdenskrigenes valgpladser, jordmenneskenes forfølgelse af deres egne og andre væsensarter, deres tåbelige og naive anvendelser af deres guddommelige geniale evne til at bearbejde materien både teknisk og kemisk. Kan der gives væsenerne større muligheder, større betingelser for hurtigst at komme til at opleve virkningen af den eller den handlemåde, den eller den særlige politiske opfattelse eller mentale indstilling, den eller den anvendelse af materien, stofferne, end den de jordmenneskelige forhold i dag udviser? Er det ikke sådan, at jo mere væsenerne får kundskab til materien, og jo større teknisk og mekanisk kunde de besidder, desto vældigere og hurtigere bliver mulighederne for dem til at kunne gøre forkert. Men med desto større hastighed væsenerne kan gøre forkert, i desto større tempo opdager de jo også fejltagelserne. At fejltagelserne med deres virkninger derfor hober sig op i et tempo, som aldrig før i jordens historie, og dermed skaber den samlede atmosfære, vi kalder krig, moralsk kaos og sammenbrud, og verden netop kommer til at vise et mørkt billede, som det de uindviede jordmenneskelige folkemasser i dag oplever, er naturligvis en selvfølge. At virkningerne af disse fejltagelser er umådelige, dybe og alt gennemtrængende, er også en kendsgerning. Går de ikke netop igennem selve det levende væsens kød og blod, bliver organismerne ikke lemlæstet, terroriseret, bliver ikke forstanden formørket, bliver ikke millioner af mennesker dødet under de mest raffinerede og grusomme forhold, bliver ikke familier og slægter splittet, forekommer der ikke tab af dem, man elskede højst, bliver ikke tusinder af hjem sprængt i luften, er ikke gangstervæsen, grovmord, voldtægt, plyndring, inflation, arbejdsløshed, armod, sygdom og livslede en realistisk åbenbaring af, hvad der sker, når kærlighedens eller humanitetens love ikke respekteres. Denne åbenbaring er således visdommens realistiske virkeliggørelse eller fødsel på jorden som
uomstødelig videnskab. Og desto hurtigere åbenbaringerne af fejltagelsernes virkninger tårner sig op, desto større mental og legemlig krisetilstand. Men desto større krisetilstand, desto vældigere efterspørgsel eller hunger efter den viden, med hvilken man kan bekæmpe krisetilstanden. Og den nævnte krisetilstand udelukkende kun skyldes uvidenheden om, og den heraf følgende mangel på respekt og efterkommelse af kærligheds- eller humanitetslovene, bliver det således udelukkende kun det nærmere realistiske kendskab til efterkommelsen af disse love, der kan være tilfredsstillelse af denne hunger. Men dette kendskab er jo netop den højeste videnskab eller visdom. Det vil med andre ord sige, at væsenet igennem dommedagens realistiske oplevelser bliver forvandlet fra at være et væsen, der bekæmpede alle de højere religiøse eller kosmiske facitter, til et væsen, der nu af al kraft hungrer og tørster efter visdom. Og jo længere fremme væsenet er i lidelseserfaringernes domæne, desto vældigere er denne hunger. Den fortabte søn længes efter sin fader, længes efter blot at blive en af hans daglejere, hvilket vil sige blive et væsen, hvis daglige liv er at gøre Guds vilje. Hvor lidelsesfuld og smertelig denne dommedag eller mørkets domæne så end forekommer på det fysiske plan og i en mentalitet, hvis ophav er ganske udelukket fra at forstå, hvad det er, der i virkeligheden finder sted, ser vi dog her, at foretagelsen for det kosmiske klarsyn er et udslag af strålende kærlighed, eller selve kulminationen af den allerhøjeste logik eller skabelsesstruktur, uden hvilken livets evige kredsløb og dermed det levende væsens selvoplevelse af sin egen høje over tid og rum evigt eksisterende gudesønlige identitet ville være absolut umulig. At jordmennesket i kraft af dette forcerede tempo i erfaringsdannelse eller oplevelse af ubehag og smerte nu er besjælet af en hunger, der ikke kan tilfredsstilles ved fortidige dogmer, men derimod udelukkende kun ved væsenets realistiske dygtiggørelse i selvoplevelse, bliver til urokkelig kendskærning i kraft af alle de overdådige skolepaladser, universiteter og læreanstalter, der i stigende grad vokser frem over hele verden, samtidig med at kirkepaladserne, religiøse ceremonier og trossamfund, såvel som dogmeprædikanter og profeter, for den skolesøgende, videnskabeligt hungrende ungdom, bliver mindre og mindre aktuel. For nævnte ungdom ligger der ikke mere nogen aktualitet eller inspiration i andres blotte dogmer, andres blotte påstande. Den ønsker at lære selv, at se selv. Den ønsker at føle, fornemme eller opleve den absolute sandhed bag livets mysterium i analyser og detaljer, der er tilgængelige for forstanden eller intellektualiteten. Den kan ikke mere mættes med forestillinger, der skal suggereres ind ved hjælp af sakramenter, religiøse ceremonier, alterlys, orgelbrus og salmesang, ligegyldigt hvor guddommelige disse foretagelser for sit trin, så end må det forekomme. Og vi forstår således her, at væsener, hvis modtagelighed for religiøs suggestion er afløst af en foreløbig umættelig intellektuel hunger, umuligt kan tilfredsstilles med blotte dogmer eller andre væseners påstande, ligegyldigt af hvilken autoritet
eller hvilket væsen, så end disse er fremsat. Det er ikke så meget de højeste facitter, som det er disse facitters analysemæssige, realistiske udredning, de hungrer efter. Denne udredning er det eneste, der kan tilfredsstille væsenets åndelige krav, og er dermed det absolut eneste, der i forbindelse med erfaringerne kan forvandle dets karakter og moral fra materialismens kolde isnende sfære til højintellektualitetens varmende og livgivende kosmiske bevidsthedstilstand. Med opdagelsen af, at den materielle viden og kunnen er absolut utilstrækkelig, når det gælder væsenets virkelige livslykke eller fuldkommende sjælelige harmoni, affødes jo trangen til de faktorer, med hvilke væsenet kan tilegne sig denne livslykke eller harmoni. Og det eneste, der kan være materiale eller næring for denne trang, hunger eller sult, er jo udelukkende selve den utilslørede evige sandhedsanalyse, der igen er det samme som den hellige ånd. Efterhånden som væsenet har gennemlevet sin part af materialismens eller mørkets erfaringer og lidelsestilstande, søger det ikke mere noget tilbedelsesobjekt. Det kan umuligt føres af et andet væsens dogmer og påstande, og er derved totalt afskåret fra at kunne blive en messias tilbeder. Da overordentlig store masser af jordens befolkning netop befinder sig på dette de vantroende stadium, og således er absolut uden evne til at tro, men derimod har en i vækst stærkt tiltagende evne til at forstå, er det udelukkende kun det, der kan være næring eller materiale for denne evne, der kan være dets interesseobjekt. Det vil derfor her være let at se, at alle de væsener, der i dag fremtræder og påberåber sig at være en ny messias, eller proklamerer sig selv som Kristus, og ligefrem helst ser, at folk falder ned og tilbeder dem, i absolut forstand af et falsum. Dette behøver naturligvis ikke at betyde, at de pågældende væsener ikke er i god tro, tværtimod. Der er næsten ingen grænser for, hvad indestængt, utilfredsstillet agerighed kan afføde af abnorme tilstande i de pågældende væseners egen tankesfære eller psyke. Vi ser da også, at sådanne væsener som regel er højst ufuldkommende og kosmisk set meget naive, ja, stundom, endog ganske umoralske sjæle, der ikke har haft evne eller begævelse til at finde fuldkommen tilfredsstillelse for deres alt for voldsomme ærgerrighed eller unaturlige trang til at blive beundret, æret og tilbedt på det rent materielle eller fysiske område. De forsøger sig derfor nu med deres mere eller mindre fremtrædende religiøse talent for at opnå den tilfredsstillelse af ærgerrighed, der på anden måde så totalt mislykkedes eller blev fiasko for dem. At det ikke er verdens frelse så meget som det er deres eget lille væsen, de ønsker at dyrke og skaffe beundrere og tilhængere, bliver til kendsgerning i samme grad, som man ser disse messiaser udløse intolerance eller ligefrem had og vrede imod anderledes tænkende eller imod væsener, der har en helt anderledes funderet højintellektuel kapacitet og den heraf følgende langt større succes og fremgang i at tjene menneskene end den, de selv udviser. De har således meget svært ved at tolerere åndelig fremgang og tilslutning, når det gælder andre religiøse bevægelser. Men rent bortset fra disse for en messias eller Kristus temmelig alvorligt
kompromitterende foretagelser, vil deres påberåbelse af, at de er Messias eller Kristus, jo i sig selv være et bevis for, at de netop slet ikke er denne personlighed. De kommer nemlig ved nævnte påberåbelse til at afsløre, at de er totalt blottet for kendskabet til selve verdensgenløsningens særlige struktur eller særlige specielle mission over for menneskeheden af i dag. De har intet som helst kendskab til verdensgenløsningens gradvise tilpasning og udløsning for det moderne åndsvidenskabeligt eller højintellektuelt indstillede menneske af det 20. og følgende århundreder. De har intet kendskab til dette væsens religiøse psyke, dets mistede evne til at tro osv. De kopierer og plagierer den historiske Messias eller Kristus, så godt de formår, og tror dermed at kunne opnå samme store åndelige succes som nævnte væsen. Sløret og vildledt af deres alt for overdrevne ærgerrighed og åndelige uformåenhed, vandrer de således ligesom dåren trygt, der hvor engle ikke tør træde. De ser sig selv i ånden blive hyldet af en tusindtal eller millionfolk i skare af kommende tilbedere frem igennem århundrederne. Ja, intet mindre end hele jordens menneskehed skal naturligvis komme til at ligge på knæ for den strålende, guddommelige verdensfrelser, de i deres indbildning hver især tror at udgøre. Men hvad skal en menneskehed, der er begyndt at træde ind i et udviklingsafsnit, hvor man kan de allerede overleverede største livsfaciter fra verdens største vise og hellige bøger på ramse eller udenad, med en Messias eller Kristus i gammeldags forstand, hvilket vil sige et væsen, der på ny genfortæller de blotte livsfaciter uden nogen som helst analysemæssig eller videnskabelig udredning, der kan være næring for dens nu stærkt udviklede intelligens eller evne til at forstå. Har Østens mennesker ikke igennem årtusinder fået disse faciter, ganske vist mere eller mindre symbolsk, forkyndt i klostre og templer af hellige mænd, præster og vismænd? Er det samme ikke tilfældet med Vestens nationer? Er ikke livsfaciterne i form af evangelier og dogmer her i årtusinder ligeledes indgivet væsenerne, så at sige med modermælken? Har det ikke lydt, og lyder det ikke fremdeles fra tusinder af kirkers og religiøse samfunds talerstole, hvad et menneske sår, dette skal han og høste. Stik dit svær i baljen. Til alle de, som griber til svær, skulle omkomme ved svær. Hævner æder ikke selv i elskelige, men giver vreden rum. Til det er skrevet, hævnen hører mig til, jeg vil betale, siger Herren. Særligt er det hellere at give end at tage. Du skal elske Herren, din Gud, af dit ganske hjerte og af din ganske sjæl og af dit ganske sind. Du skal elske din næste som dig selv. Kan der siges større sandheder eller faciter? Og er der ikke prædikanter, præster og ypperste præster nok i dag til at forkynde disse faciter? Er det ikke ord, der er indprintet i Vestens mennesker, lige fra de, så at sige, blev færdige med vuggen og for første gang skulle begynde at forstå? Har de ikke lyttet til alle igennem forældres tale? Har de ikke lyttet igennem skolegang og konfirmationsforberedelse?
igennem gudstjeneste og stimuleret ved sakramente, dåb og nadver? Ja, er det ikke således, at væsenerne i udstrakt grad ligefrem er mættet ind til trivialitet eller lede med disse facitter? Begynder man ikke netop at tage religionsundervisningen ud af skolerne? Og bliver der ikke flere og flere tomme kirkestole under gudstjenesterne eller de store faciters forkyndelse? Hvad skal en sådan med livsfaciter overmættet menneskehed med en messias, der kun plagierer eller genfortæller de blotte faciter, og således stadig lader disse forblive slet og ret trostorme? Hvad forskel er der på ham og alle de andre genfortæller af nævnte faciter, præster eller prædikanter? Hvordan skal en sådan genfortæller af dogmerne finde en millionfoldig tilhængerskare blandt væsener, der allerede i forvejen indtil lede er mættet med disse faciter eller dogmer? Hvordan skal en sådan messias kunne frelse en menneskehed, der allerede er foran ham i udvikling? En messias, der ikke kender dogmernes eller de højeste livsfaciters videnskabelige eller kosmiske analyse i en sådan udstrækning, at han som videnskab kan fortolke disse, så de kan acceptere sig intelligensen, kan jo højst selv kun være knyttet til de evige faciter ved tro. Han er således ikke engang selv vokset fra at tro. Han er altså ikke nået så langt frem i udviklingen eller ud af enfoldigheden, at han selv kræver forståelse, men endnu har den fulde evne til blindt at tro på dogmerne. Men derved kommer en sådan messias jo til at afsløre, at han i realiteten kun er en troende tilhænger af den Kristus eller messias, han udgiver sig selv for at være. Men når han er en troende tilhænger af den virkelige Kristus eller messias, befinder han sig jo kun på det samme udviklingstrin som andre religiøst troende mennesker. Han har endnu slet ikke passeret troens fulde kredsløb, er ikke blevet mættet af troen og må således befinde sig bag efter de væsener, der i det samme kredsløb allerede har udlevet trosevnen og nu kun kan få åndelig næring gennem forstanden eller gennem deres intellektuelle begævelse og talent, selvom disse væsener ganske vist i øjeblikket mere eller mindre er materialister, fordi de endnu ikke har fundet den tilstrækkelige åndelige næring, deres forstand og følelse kræver. Men selvom denne indbildte messias ganske vist i virkeligheden kun er et religiøst troende menneske, så afviger han dog fra et sådant væsen i kraft af sin indbildte forestilling om at være Kristus. Han er således ikke engang et normalt og sundt troende væsen. I sandhed er det ikke let at se, at han lider af indestængt, utilfredsstillet af gærighed, en sygelig trang til at spille rolle, til at være æret, beundret eller ligefrem tilbedt. At en så alt beherskende selvdyrkelse kun kan udløses af en indbildning, der meget mistænkeligt minder om de indbildte projekter, fantasihistorier og heltebedrifter, hvormed en form for psykopater udsmykker sig selv, behøves der ikke nogen fremragende begævelse for at se. Og disse syge eller abnorme drømmes sidste fase ender der også gerne bag et hospitalsporte. Nej, det er ikke et nyt tilbedelsesobjekt,
i form af et kristusvæsen eller en messias i gammeldags forstand, der i dag skal frelse menneskeheden. Tværtimod, det er som før nævnt udelukkende talsmanden den hellige ånd, der er det eneste fornødne for det 20. og efterfølgende århundredes mennesker. Hvad vil det da egentlig sige, at menneskeheden skal frelses? Vil det ikke netop sige, at den skal fris fra noget, der i dag er den største gene? Og hvad er det da, der kan være en intellektuel eller intelligensmæssig indstillet menneskeheds største gene? Er det ikke netop dette, at være indhyllet i drastiske begivenheder og tilstande, den ikke kan finde tilfredsstillende forklaring på, og derved må være i en skrigende disharmoni med selve dens daglige liv? Tror man ikke, det er her, menneskene råber efter befrielse? Men når samme menneskehed ikke kan tro, kan den jo ikke finde nogen som helst tilfredsstillelse ved andres visdom og beretninger, når disse kun er blotte påstande uden analyser, der kan kontrolleres med forstanden. Det, der kan frelse nævnte menneskehed, er således udelukkende kun analyser eller udredninger af livets største facitter eller de overleverede guddommelige dogmer, således at disses virkelighed eller identitet med sandheden efterhånden kan kontrolleres med intellektualitetens eller forstandens lys. Men da en sådan udredning netop er det samme som den hellige ånd, denne er jo ikke en person eller et individ, men er udelukkende kosmisk bevidsthed, vil opfyldelsen af Jesu forjættelse om talsmanden den hellige ånd, som skulle komme og lære menneskene alle de ting, som de tidligere ikke kunne fatte eller forstå, her blive påkrævet. Og man forstår således, hvor alvorligt og nødvendigt hans advarsel angående de falske profeter i virkeligheden er, netop i en tid, hvor så mange, grundet på de særlige omvæltende forhold og abnorme nerver, falder for indbildningen eller fristelsen til at tro om sig selv, at de er særligt udvalgte, guddommelige væsener, messiaser eller kristusser, der hver især skal erobre verden og dermed være menneskehedens sande frelser. Der er således alt mulig grund til at erindre sig Jesu ord om alle dem, der påstår, at de er Kristus. Læg derfor mærke til, hvad han har sagt med henblik på de sidste tider, hvilket vil sige, den tid vi netop oplever, hvor der er krige og rygter om krige. Og folk rejser sig mod folk, og broder skal forråde sin broder til døden, og en fader sit barn. Og børn skulle sætte sig op mod forældre og slå dem ihjel. Altså de sidste tider, inden for hvilken væsenernes åndelige førelse skal foregå ved troen på en åndelig konge, en messias eller en kristus, og hvor en helt ny åndelig verdensepoke, i hvilken væsenernes åndelige eller moralske førelse vil overgå til udelukkende at befordres i kraft af den hellige ånd, hvilket vil sige humanitets- eller kærlighedsvidenskab i konkret praktisk fortolkning, vil tage sin begyndelse. Hvad siger da Vestens sidste store åndelige konge her? Siger han ikke netop, om nogen da siger til eder, se, her er Kristus, eller der, da skulle I ikke tro det. De falske kristusser og falske profeter skulle opstå og gøre store tegn og underlige gerninger, så endnu de udvalgte skulle forføres, om det var muligt. Se,
Jeg har sagt, æder det forud. Derfor, der som de siger til æder, se, han er i ørkenen, der går ikke derud. Se, han er i kamrene, der tro det ikke, til ligesom lynet udgår fra østen og skinner ind til vesten, så skal menneskens søn tilkommelse være. Til hvor ådslet er, der skulle ørnene samles. Som vi ser, har verdensgenløseren her på forhånd gjort det fuldstændig af med enhver, der kommer og proklamerer sig selv som Kristus eller Messias. Han har således ikke levnet et eneste tilfælde, hvor der kunne være en mulighed for, at en sådan proklamation ikke var falsk, og af hvilken grund man derfor skulle tro på den. Tværtimod fremgår det ikke netop tydeligt af hans udtalelse, at hvem som helst uden undtagelse, der siger om sig selv, at han er Messias eller Kristus, er et falsum. Og stadfæster han ikke urokkeligt denne sin udtalelse ved at erklære, at Kristus aldrig mere vil komme til jorden på samme måde som tidligere. Han vil ikke mere komme som en mand, der vandrer ude i ørkenen eller sidder på en stol i kamrene. Han vil ikke mere på jorden blive synlig som en mand i kød og blod, der kan lemlæstes og korsfæstes, lige så lidt som han er en mand, der kan iklædes fysisk guld og purpur, krone og scepter. Nej, den sande Kristus, hvilket vil sige det væsen, i hvis sæd alle jordens slægter skal velsignes, er ikke mere et kødeligt eller dødeligt væsen. Hvordan skulle vel også et væsen i kød og blod, ligesom lynet, kunne udgå fra østen og skinne ind til vesten? Var det ikke netop sådan, at menneskesønnens tilkommelse skulle blive? Hedder det ikke yderligere i hans guddommelige bebudelse af de sidste tider? Og da skal menneskens søn tegn åbenbares i himlen, og da skulle alle jordens slægter hyle, og de skulle se menneskens søn komme i himlens skyer med megen kraft og herlighed. At den enfoldige tror, at det er den personlige Kristus i et levende væsens skikkelse, der vil komme til syne på den blå fysiske himmel, efter at tordenskyer, stormskyer eller andre uværsskyer har spredt sig, er jo kun, hvad udtalelsen tilsigter, da dette væsen jo umuligt kan forstå det på anden måde. Men man må af den grund ikke lade sig forlede til at tro, at udtalelsen ikke har noget at sige den højintellektuelle forsker eller det fremskredne jordmenneske. Tværtimod, det er i virkeligheden hovedsageligt til dette væsen, at udtalelsen netop er henvendt. Hvad siger da den guddommelige beretning til det højintellektuelle væsen, det væsen, der har øren og hører, og det, der har øjne og ser? Den siger fuldstændig klart og tydeligt, at Kristi genkomst ikke er en tilbagekomst af Jesu af Nazaret. Ja, er end slet ikke på nogen måde tilbagekomsten af en person eller et levende væsen. Det højintellektuelle menneske ved, at en person, ligegyldigt om det er en Jesu af Nazaret eller et hvilket som helst andet levende væsen inden for det jordmenneskelige sanseniveau, umuligt kan komme svævende på den blå himmel, på en gang synlig for alverdens mennesker, ligesom det også ifølge alle naturlove er umuligt for en sådan mikrobe, som et enkelt personligt individ nødvendigvis må være over for hele jordens befolkning, at finde ørenlyd i en sådan forsamling. For man kan vel ikke tænke sig, at denne
for menneskeheden så alvorlig situation skal befordres i kraft af de moderne tekniske hjælpemidler. Kristi tilsynekomst i skyerne er sikkert ikke per flyvemaskine, lige så lidt som dommen over de levende og døde kan tænkes at skulle befordres som en transmission gennem radiostationer og højtaleranlæg. Nej, en så vulgær fysisk proces er Kristi genkomst selvfølgelig ikke. Hvad er da Kristi genkomst? Kristi genkomst kan ifølge Jesu egen beretning således udelukkende kun være det ved Kristus, der som lynet udgår fra østen og skinner ind til vesten. Det ved Kristus, der kan komme i skyerne med megen kraft og herlighed, kan skille fårene fra bukkene og dømme levende og døde. Det ved Kristus, der er et med faderen. Hvad er da det ved Kristus, der kan opfylde disse betingelser? Ja, der kan her kun være tale om en eneste ting, nemlig livets eller tilværelsens allerhøjeste mentale lys, hvilket igen vil sige den allerhøjeste viden om guddommen og det levende væsen. Men denne viden er jo igen det samme som den hellige ånd. Tager vi denne guddommelige viden eller ånd bort fra verdensgenløseren, bliver der kun et almindeligt, ufærdigt eller ufuldkomment levende væsen inden for jordmenneskenes rækker tilbage. Kristus er forsvundet. Kristus betyder altså i virkeligheden det samme som Guds ånd inkarneret i et jordmenneske. Og denne inkarnation af Guds ånd i væsenet gjorde det til en konge, hvilket vil sige en guddommelig beskytter og vejleder for den uvidende håb. Alle menneskehedens indviede konger har således i virkeligheden i større eller mindre grad været Kristusser, alt eftersom det har været mere eller mindre fremskredent udviklede folk, de har haft til undersåtter. Og Kristi genkomst har således været noget, der atter og atter har fundet sted. Men denne var altid fødslen af en ny konge, eller et væsen, der kunne bestå den kunstige pyramideindvielse eller lignende som ypperste præste eller kongeværdigheden betingede i et vist tidsrum af menneskehedens historie. Men som vi allerede i dette foredrag har set, skal menneskeheden ikke mere føres i kraft af indviede konger, messiaser eller kristusser. Af hvilken grund kongerne, der også nu er almindelige, uindviede mennesker med almindelige menneskelige fejl og ufuldkommenheder, og ganske uden nogen særlig kvalifikation i retning af at være åndelig fører eller udgøre vejen for sit folk. Kongen er som regel nu kun et rent materielt samlingspunkt for sin statsadministration. At Kristi genkomst i form af indviede konger således er ophørt, er for længst blevet almen kendsgerning. Og det er jo netop dette, at Kristi genkomst aldrig mere vil komme til at foregå på denne måde, at Kristus, den største af de indviede konger, med sine profetiske udtalelser om dette emne, ønsker at pointere. Ja, den fysiske kongeværdigheds tilknytning til det indviede væsen var jo allerede ophørt for hans vedkommende. At hans rige ikke var af denne verden, var vel netop noget af grunden til, at jøderne slet ikke kunne anerkende ham. For dem var en messias ganske vist et indviet væsen, men han måtte også være en materiel konge
en, der sejrigt kunne befri dem fra deres materielle fjender og undertrykkere. Kristi genkomst for jøderne var således her allerede så forandret, at de slet ikke kunne genkende Messias eller Kristus. De troede derfor, at de havde for sig en falsk Messias og lod ham korsfeste eller henrette. Men hans rige bredte sig ikke desto mindre ud over jorden alligevel. Hans genkomst var ikke blot for jøderne, men for alverdens mennesker. Selvom de nu ikke mere behøvede indviede konger til deres rent materielle førelse, var de endnu langt fra modne til at kunne være deres egen åndelige fører. De måtte endnu have et væsen, der kunne være autoritet, være konge og dermed være vejen for dem på det åndelige eller religiøse område. Og således gik det til, at Kristus over for Pilatus kunne bekræfte, at han var en konge. Og således gik det til, at Kristi genkomst i form af de tre store verdensgenløsere Jesus, Buddha og Muhammed affødte de tre store åndelige kongeriger, kristendommen, buddhismen og islam, som ikke er af denne verden, og i hvilke de tre verdensgenløsere henholdsvis hver især er den højeste autoritet, men materielt set ukronede konge. Men hermed er det også forbi med Kristi genkomst som kronet eller ukronet, som materiel eller som åndelig konge. Et hvert af disse åndelige kongeriger har med deres sidste Kristus eller åndelige konge fået så meget dosering af de højeste livsfaciter eller dogmer, at de hermed kan udvikle sig igennem de sidste trosstadier og komme frem til den store hunger efter faciternes kosmiske analyser eller dogmernes oplevelse som virkelig åndsvidenskab. At Kristi genkomst derfor ikke mere vil komme til at forme sig som genkomsten af et personligt væsen med en sådan medfødt åndelig autoritet og myndighed, at det af naturen bliver tros- og tilbedelsesobjekt, og dermed vejen for millioner af mennesker, bliver her synligt som en selvfølge. Kristi genkomst vil således ikke mere forme sig som genkomsten af en indviet, kronet eller ukronet konge, eller på anden måde som en person, man blindt tror på som frelser eller messias, og derfor trygt giver sig i vold. Kristi genkomst er ganske vist verdensgenløsningens videreførelse af menneskeheden. Men denne videreførelse består ikke mere i at sende menneskene en person, der kan være hyrde, konge eller tilbedelsesobjekt for dem. Det er ikke mere et sakramente i form af et levende væsen, der i sin naturlige åndsoverlegenheds og sit fuldkommende menneskelige væsens alt beherskende guddommelige suggererende magt tager væsenerne til sit hjerte og giver dem fred, men uden forståelse. Og således udelukkende er vejen for disse væsener. Nu er det ganske vist også freden, verdensgenløsningens videreførelse af menneskeheden tilsigter. Men mennesken kan ikke mere få fred ved tro, men derimod udelukkende ved forståelse. Men evnen til at forstå var jo ikke almengældende på den tid, da de sidste verdensgenløsere vandrede på jorden. Og Kristus lader da også forstå, at talsmanden den hellige ånd senere skal komme og lære menneskene alt det, hans samtidige ikke havde evne til at forstå. Men dermed udtrykker han jo, at evnen til at forstå ligeledes senere måtte komme,
Thi hvad skulle menneskene ellers med talsmanden den hellige ånd? Men han afslører jo også indirekte dermed, at hans fysiske fremtræden eller hans jordliv i Palæstina for 1900 år siden ikke var tilstrækkeligt til at frelse verden. Thi hvis det havde været det, hvad skulle menneskene da med nævnte kommende hellige ånd? Men når han således på en måde direkte udtrykker, at verdensgenløsningen ikke er fuldbragt uden denne kommende hellige ånd, som først kan forstås af menneskene på et senere tidspunkt, udtrykker eller bekræfter han jo dermed indirekte reinkarnationens eksistens. Thi hvis denne ikke eksisterede, hvad kunne det da gavne hans samtidige at henvise til den kommende hellige ånd? Og hvis Jesu samtidig kunne få den fuldkomne fred uden den kommende talsmands eller hellige ånds udredning af livets gåder eller mysterium, og den herigennem opnåede selvoplevelse af denne udredning, hvorfor da denne forjættelse eller henvisning til en kommende tilstand? Denne måtte jo være absolut ligegyldig, ja måtte ligefrem være forvirrende tale for disse hans samtidige. Nej, Jesus var meget vel vidende om, at verdensgenløsningens videreførelse af menneskene eller Kristi genkomst måtte blive i skyerne med megen kraft og herlighed, måtte blive ligesom lynet, der udgår fra østen og skinner ind til vesten. Ja, endog på en tid, hvor der er stor trængsel, og alle jordens slægter skulle hyle, hvilket altså vil sige skulle leve i jammer, myrderi og dødsfrygt. Verdensgenløsningens nye udløsning eller Kristi genkomst skal altså passe på denne beskrivelse. Vi er allerede indforstået med, at verdensgenløsningens videreførelse i form af ovennævnte beskrivelse ikke kan passe på et kødeligt væsen. Kristi genkomst kan ikke være genkomsten af et væsen i kød og blod. Et sådan væsen kan nemlig ikke komme i skyerne. Det kan ikke ligesom lynet udgå fra østen og ind til vesten. Hvad er det da, der kan opfylde sådanne betingelser? Tror man ikke, at det eneste, der kan opfylde nævnte betingelser, stadig må være det, der i al evighed netop har opfyldt disse, nemlig den Guds ånd, der svævede over vandene under jordens skabelse? Hvad andet kan komme i skyerne med megen kraft og herlighed? Tror man ikke, at dens kraft og herlighed, som førte til Adams og Evas skabelse og indvielse i mørkets mysterium, deres førelse frem til deres nuværende jordiske udviklingstrin, hvor de har underlagt sig den rent fysiske materie og i stor udstrækning behersker elementerne, kan veje og måle stjernerne, kender lysets hastighed og klodernes gang med mere, også skal bringe skabelsen eller verdensgenløsningen videre og bringe de samme væsener, den samme Adam og Eva, frem til lige så fuldkomt at beherske livets sjælelige eller åndelige detaljer. Tror man ikke, det er verdensgenløsningens og dermed skabelsens eller udviklingens mission at bringe det levende væsen frem til lige så godt at kunne opleve livets kosmiske faciter, som det nu er i stand til at opleve livets fysiske eller materielle faciter? Er en viden om klodernes gang og om hvor meget solen vejer mere vigtig for det levende væsen end en viden om dets sjæls eller ånds dybeste identitet og forhold til materien? Er denne ånds bane og vej gennem rummet og tiden ikke lige så vigtig som kundskaberne om jordens bane omkring solen
og solens plads mellem stjernerne. Når verdensgenløsningen igennem væsenets tidligere udvikling og skabelse har ført det frem til en tilstand, hvor det kunne berige sig med denne viden om sole og stjerner tusinder af mile borte, ikke alene i rum, men også i tid, hvorfor skulle den så ikke også bringe væsenets evne videre til en tilstand, hvor det kunne berige sig med en viden om ting og detaljer om den sjæl eller ånd, der er så nær, at den lever i dets eget kød og blod? Hvordan kan det være logisk at antage, at væsenet ikke skulle blive skænket en viden, der er absolut livsbetingende for skabelsen af en lykkelig skæbne, når det så overdådigt hidtil er blevet skænket en viden, der slet ikke var nødvendig, langt mindre livsbetingende? At den åndelige viden eller kendskabet til væsenets mentalitets dybeste detaljer eller til lovene for dens eksistens er nødvendige, er jo netop kun, hvad udviklingen og verdensgenløsningen hidtil har haft til opgave at bringe til jordmenneskets kundskab som kendsgerning. Hvortil ellers krige og lemlæstelser, ulykker og sorger, eller hvortil alt det, der hører ind under begrebet ukærlighed? Er ikke ukærligheden det levende væsens værste fjende? Og hvordan få bekæmpet denne fjende, der overalt kommer kamufleret i retfærdighedens strålende klædebånd, uden kendskab til dens udspring, årsagen til dens oprindelse? Og hvordan få dette kendskab uden igennem kundskaberne om det levende væsens inderste årsagskompleks, dets sjæls detaljer, dets ånds identitet? Tror man ikke, det er her i dette åndens inderste årsagskompleks eller sjælens område, at vi har for os den himmel og de skyer, i hvilken Kristi genkomst må blive med meget stor kraft og herlighed? Hvad vil et forgyldt menneske på den materielle himmel, svævende mellem torden eller uværsskyer, eller imellem sommerdagens smukke hvide dunskyer, være ved siden af en Kristi genkomst i jordmenneskets eget inderste årsagskompleks, imellem væsenets egne personlige tankeformer på dets personlige mentale eller åndelige himmel? Tror man ikke, at denne genkomst her ville få samme mentale himmels mørke skyer til at forsvinde? Tror man ikke, at denne himmel totalt ville blive udrenset for ukærlighed og dermed få roden til enhver form for ond skæbne oprykket og tilintetgjort? Tror man, der findes nogen større kraft og herlighed end netop denne Kristi genkomst i skyerne på væsenets mentale himmel? Hvor ukærligheden bliver fjernet, bliver væsenet et med opfyldelsen af alle livslove. Et med universet, et med sin næste, og dermed et med faderen. Og hermed er væsenets vandring i mørket forbi. Verdensgenløsningen har fuldført sin mission. Væsenet er fyldt med Guds ånd, er selv blevet en Kristus, er selv blevet vejen, sandheden og livet. Men en sådan Kristi genkomst i væsenets egen tankesfære eller på dets egen mentale himmel ventes ikke af de i dag stærkt religiøst troende mennesker. De føler sig allerede både omvendte og frelste, har syndernes forladelse igennem dåbens og nadverens sakramenter. For sådanne menneskers særlige bevidsthedsindstilling bliver Kristi genkomst på den materielle himmel i de materielle skyer opfattet som en absolut selvfølge.
de hører endnu ikke til de væsener, der kun kan fatte livets højeste virkelighed i dets videnskabelige analyser, synlige for forstanden. Deres åndelige begær får rigelig næring i dogmerne eller de overleverede symbolske hovedfaciter eller lignelser, der i sig selv udelukkende kun passer for deres følelse. Da deres forstandsevne på det religiøse område ikke endnu er blevet af nogen særlig kraft, spiller den ingen særlig rolle med hensyn til acceptionen af disse overleveringer. De forstår derfor ikke, at lignelserne eller de symbolske overleveringer kun er midlertidige støttepunkter for deres ånd eller mentalitet, tilpasset dens nuværende trin, og at de således slet ikke udgør de endelige eller absolute videnskabelige analyser, som deres ånd vil kræve på et senere trin i deres livsbane og genfødsel. Da disse mennesker som nævnt allerede føler sig frelste, hvad skal de da med en Kristi genkomst i skyerne med megen kraft og herlighed? Ja, er det ikke det endnu ufærdige menneskes drøm om en favorisering, drømmen om en belønning til de udvalgte, der her skaber glæde og inspiration ved troen på denne genkomst? Det passer dem således særdeles vel, at Kristi genkomst ville blive en på mirakuløs måde strålende foreteelse med ham selv som et gyldent væsen, der kommer til syne i skyerne, for derefter at dømme alle de ugudelige til helvede eller evig fortabelse, mens de selv og øvrige frelste som favoritter tages ind i en gylden himmel til en evig strålende tilværelse. Men hvem er nu de fortabte? Ydes der nogen garanti for, at de ikke udgør pårørende af de frelste? Kan en frelst hustru blive 100% lykkelig ved pludselig at skulle indgå til så meget herlighed, når hendes mand samtidig hører til de fortabte, der skal bort til evig fortabelse i gråd og tænders gnissel? Vil det være bedre, hvis det er omvendt, således at det er hustruen, der er fortabt, og manden, der hører til de favoriserede? Kan en mor blive mere strålende lykkelig ved denne salighed, hvis hendes søn eller datter hører til dem, der skal udstødes i det evige helvede? Kan denne søn eller datter føle sig evigt salig ved tanken om, at deres mor skal brænde i den evige ild? Jeg kan kun indse, at alle de væsener, der kan være 100% lykkelige ved denne favorisering af mennesker, der kulminerer i egoisme, er væsener, der er totalt ligeglade med deres kære skæbne, når blot de selv kommer frem i lyset til ære og værdighed, bliver beundret og lovprist. Er det ikke en skare temmelig ufærdige væsener, der således kommer til at befinde sig på den højre side af den store dommer? Hvordan kan et himmeriges rige, befolket med sådanne væsener, være et kærlighedens domæne? Vil en zone befolket med væsener, der fuldstændig giver afkald på dette rige, og denne favorisering for at blive hos dem på den anden side for at hjælpe, opmuntre og trøste dem i deres store ulykke eller evige fortabelse, ikke mere attroværdig? Er det ikke her, vi har de væsener, der elsker deres næste som sig selv? Siger den høje dommer ikke selv, ingen har større kærlighed end denne, at en sætter sit liv til for sine venner? Bliver det ikke her indlysende, at Kristi genkomst i skyerne med megen kraft og herlighed ikke skal forstås eller opfattes i sin rent materielle bogstavform,
men at denne bogstavform derimod skal udtrykke Kristi genkomst som en åndelig eller mental foreteelse. Og ser vi ikke her, at de væsener, der kun kan acceptere Kristi genkomst som en materiel opfyldelse af dens overleverede bogstavform, netop er højst ufærdige væsener, for hvem denne genkomst i virkeligheden endnu slet ikke er aktuel eller påkrævet. Det vil altså igen betyde, at bebudelsen af denne Kristi genkomst slet ikke er til disse mennesker, men er beregnet til en helt anden kategori af væsener, væsener med en ganske anden mental indstilling og opfattelsesevne, væsener, der har evne til at kunne se, hvad der ligger gemt i den ydre fysiske bogstavform. De væsener, der nu føler sig frelste, hellige og salige, har jo opnået den allerhøjeste lykke, der kan opnås på deres nuværende eller forløbige trin. Det, der skal tale til disse væsener, er helt andre foreteelser i livet. Foreteelser, der kan føre dem videre til netop de højere udviklingstrin, hvor deres indstilling til livet fordrer en større og dybere fortolkning af den religiøse terminologi, end den, dens rent materielle bogstavform udtrykker. Nået frem til disse udviklingstrin, vil de være blandt de fremskredne intellektuelle mennesker, der ikke mere kan tro på dogmer. De kan derfor ikke mere hjælpes af en profet eller dogmeprædikant. De er færdige med at tro på materielle facitter som det eneste saliggørende. De er derimod i allerhøjeste grad søgende efter den virkelige sandhed bag det ydre livs tilsyneladende tilfældigheder, illusioner og kaos. De er altså blevet selvstændige i denne deres søgning. Sandheden og kun sandheden, ikke som dogmer og trosobjekter, men som kendsgerning og viden, er det alt overskyggende problem for væsenerne på dette stadium. Den fortabte søn er her på vej ud af mørket, og med denne indstilling af forstand, følelse og hele væsen, vil han møde den guddommelige ånd, der evigt svæver over vandene. Men da det ikke er dogmerne eller de blotte kosmiske facitter, han jo allerede har lært at kende gennem barnetroen, men derimod selve sandhedens absolute analyser, han søger, vil han ikke møde denne guddommelige ånd, den forjættede talsmand fra Bibelen, verdensgenløsningens nye udløsning af Kristi genkomst, som en profet, som en person, han blindt skal tro på, adlyde og følge, men derimod som en åndelig kraft i form af en ny videnskab. Denne videnskab kendes derpå, at den udelukkende er kærlighedens analyser, og at disse analyser, der i sig selv kun kan eksistere som et universalt defensorat for alt og alle, udgør en detaljeret udredning af selve livets mysterium, viser guddommens eksistens og det levende væsens udødelighed og livets kredsløb, ikke som dogmer eller blotte hovedfacitter, men derimod som en så fuldkommen logisk sammenhængende tankerække, at det derigennem bliver synligt for intelligensen, synligt for det udviklede levende væsens forstand, at absolut alt er såre godt, og at livet udelukkende er et udslag af en guddoms evige væren i form af kærlighed. Endvidere må denne videnskab vise for intellektualiteten, at et hvert eneste levende væsen skal opleve dette syn, og at der således ingen fortabelse eller udslettelse af noget som helst individ eksisterer. Den må klargøre, at det levende væsen er en evig søn
er selve ophavet til denne altomfattende kærlighed og guddommelige verdensplan. En sådan videnskab eller visdom kan kun eksistere som selve talsmanden den hellige ånd, hvilket igen vil sige den hellige eller fuldkommende tankesfære, der udgør selve guddommens egen bevidsthed, hans eget syn på livet og tilværelsen, tiden, rummet og evigheden. Ved at åbenbare denne sin bevidsthed og tanker i form af kosmisk videnskab, iklædt materielle ord og sætninger, tilpasset det intellektuelt fremskredne jordiske menneske, har han altså gjort det muligt for samme væsen at træne sig i at tænke disse hans almægtige og verdensaltet styrende tanker efter. Han har således gjort det muligt for den udviklede forsker at omskabe sig selv i guddommens billede efter hans lignelse, så han derved kommer til at udgøre det, som Kristus udtrykker, at være ét med faderen. Denne visdoms tilsynekomst eller manifestation i jordens mentale sfære i form af ord og sætninger, tekst og tale, tilgængelig for det højintellektuelt hungrende væsen, er verdensgenløsningens nye manifestation af Kristi genkomst. Mødet med denne genkomst vil altså afvige fra mødet med de tidligere genkomster, derved at det i dag ikke udløser sig i koncentrationen på en person, men derimod i koncentrationen på en åndelig kraft, åbenbaret i form af nævnte videnskab eller visdom. At denne kosmiske videnskab eller visdom ikke kan indføres i jordens mentale sfære, uden i kraft af en person, er naturligvis en selvfølge. Men en hvilken som helst person, der af verdensgenløsningen måtte være udset til at udføre denne mission, er naturligvis i overdådig grad indforstået hermed, så han kan holde sin person tilpas i baggrunden og derved give selve visdommen en så meget desto mere fremtrædende plads i forgrunden. Han ved således, at det fundamentale i hans mission ikke er at skabe en på ham blindt troende proselytskare religion eller sekt, inden for hvilken hans person da ville blive en altbeherskende åndelig konge i lighed med de tidligere verdensgenløsere. Han er således fuldstændig indforstået med, at alle de væsener, der endnu har evne til at tro, og derfor kun kan føres i kraft af denne evne, ikke kan få en bedre og mere guddommelig hjælp, end den verdensgenløsning allerede har skænket verden gennem de endnu i dag herskende verdensreligioner. Et mere guddommeligt trosobjekt for hvert af disse religioners folk, end netop deres religions ophav, eksisterer ikke. De i så fald skulle forsynet jo have taget fejl, og de pågældende folk være totalt vildførte. Men kendsgerningen viser jo, at verdensgenløsningen med disse trosobjekter eller guddommelige væsener til overdådighed magter at føre de pågældende folk frem igennem trostadierne til de trin, hvor deres intellektuelle evner og erfaringer kræver viden i stedet for tro. Verdensgenløsningen af i dag skænker således ikke verden et nyt tros- eller tilbedelsesobjekt. Det væsen, igennem hvilket verdensgenløsningen eventuelt i dag åbenbar eller udtrykker sig, vil således være fuldt indforstået med at holde sin person i baggrunden til fordel for skabelsen af den i ham inkarnerede højeste viden, visdom. Uden denne skabelse ville der jo ingen adgang blive for uindviede væsener til at indleve sig i dens højeste kosmiske analyser og derved få tilfredsstillelse for deres åndelige eller kosmiske hunger.
da nævnte adgang kun kan skabes ved at åbenbare kosmiske analyser, må denne manifestationsform således være det alt overstrålende i verdensgenløsningens nye udslag. Dette udslag kommer derved til at afvige fra alle dens tidligere udslag, mens det fundamentale i disse tidligere udslag var at skabe adgang til en åndelig eller kosmisk kvalificeret person, hvis fremtræden og moralske vejledning man helt kunne give sig i vold, så længe man selv var ganske uformuende, hvad kosmisk tænkning og forståelse angik, så er det fundamentale i verdensgenløsningens nye udslag af i dag slet ikke dette at skabe adgang til en person, man blindt og kun i kraft af tro kan give sig i vold, men derimod udelukkende dette at skabe adgang til forskning af kosmisk videnskab. Og denne videnskabs oplevelse som virkelighed og eller kendsgerning igennem dens omplantning til eller placering i ens eget daglige livs praktiske væremåde. Mens verdensgenløsningen tidligere havde til opgave at give de åndeligt uformuende eller i uintellektuelle væsener en åndelig fører, en konge, i hvis hånd de helt grundet på denne deres åndelige eller kosmiske hjælpeløshed kunne lægge deres skæbne, så er det verdensgenløsningens opgave i dag at give dem ikke en fører eller konge, men derimod en fuldstændig kosmisk videnskab, i kraft af hvilken de selv herefter skal lede deres skæbne. Væsenerne er jo ikke mere tankemæssigt uformuende. Både intelligens og følelse er stærkt udviklet hos de fremskredne moderne mennesker, ligesom der også forekommer intuition hos mange af de nævnte væsener. De moderne mennesker er således igennem den materielle forskning og træning i tankefunktion og mental skabelse vel udrustet til at kunne begynde at tage den åndelige eller kosmiske tænkning i besiddelse og dermed gøre sig selv mere og mere identisk med Kristusbevidstheden, der jo i sig selv er lyset eller vejen, sandheden og livet. Og alt eftersom de tilegner sig denne bevidsthed eller mentale tilstand, behøver de ikke mere nogen åndelig vejleder eller fører. Det er således ikke en åndelig eller kosmisk konge, væsenerne er i dag søger, men derimod en udvikling af evnen til at være sin egen selvstændige fører. Man søger udelukkende tilfredsstillelse af hungeren efter at blive totalt selvstændig og fri på det kosmiske eller åndelige område, på samme måde som man for længst er blevet et frit og selvstændigt tænkende menneske på det materielle eller fysiske plan. I dag er det altså ikke en fører, en person, man blindt kan give sig i vold i kraft af sin evne til at tro, man søger, men derimod en absolut viden eller videnskab, man selv kan tænke efter og opleve som absolut sandhed i sit eget væsen, og derved blive i stand til at føre, styre og lede sig selv. Man har som nævnt i dag ikke evne til blindt at tro, men har derimod i stærkt stigende grad evne til at forske og tilegne sig viden og forstand. Den, der i dag er verdensgenløsningens fundamentale redskab, er derfor i allerhøjeste grad indforstået med, at det ikke er hans person, der i dag begæres som et sakramente eller tilbedelsesobjekt og støttepunkt for væsenernes tro. I dag er det selve visdommen eller selve den evige sandheds videnskabeliggørelse, hvilket vil sige den hellige ånd, gjort tilgængelig gennem logisk tænkning, og den efter denne tænkning videnskabeligt påviste næstekærlighed som livslovenes fylde,
der er det eneste ønskede eller begærede af det fremskredne, moderne, intellektuelle menneske. Da verdensgenløseren eller personen i Kristi genkomst er i dag således er trådt i baggrunden, medens visdommen eller den hellige ånd er trådt i forgrunden som det alt overstrålende, er det ikke så mærkeligt, at forjættelserne om denne Kristi genkomst blev udtrykt ved ordene talsmanden den hellige ånd, og ligeledes at denne genkomst skulle blive i skyerne med megen kraft og herlighed, og ligesom lynet udgå fra østen til vesten. Til hvilken større kraft og herlighed kan der vel times et menneske end netop denne, at blive stedet for selve den evige faders egen absolute tankesfære, hans egen bevidsthed og således vågen dagsbevidst gennem logisk tænkning at blive gennemstrålet af hans ånd og blive et med ham. Hvilken anden kraft og herlighed kan måle sig med denne og gøre væsenet til det fuldendte billede af Gud efter hans lignelse, og dermed hæve Gudesønnen op til synet af sin egen udødelige tilværelse i faderens favntag som tidens og rummets, livets og dødens skaber og behersker. I sandhed, Kristi genkomst, talsmanden den hellige ånd, overstråler virkeligt både skyerne og lynet lige fra østen til vesten. Ja, her må selve verdensgenløserne, messiaserne eller kristusvæsenerne holde sig i baggrunden, til her er det den almægtiges åsyn, der direkte bliver synlig for den søgende Guds Gudesøn. Vi har her berørt et stadium, hvor væsenets alt overstrålende mentale hunger udgør begæret efter livsmysteriets løsning eller sandhedens absolute analyser, frigjorte fra illusioner eller slør. Dette stadium, i hvilket nævnte sandhedens absolute analyser således bliver tilgængelige for det åndeligt hungrende væsens forskning som videnskab eller kendsgerning, er det andet stadium for verdensgenløsningens åbenbaring af den evige sandhed. Medens det første stadium i denne åbenbaring, som vi har set, er at udtrykke som vejen, er det andet stadium derimod at udtrykke som sandheden. Medens menneskenes modtagelighed for de tidligere udløsninger af verdensgenløsningen udgjordes af en i dem stærkt koncentreret hunger efter en person med en så stærkt fremtrædende åndelig autoritet og myndighed, at de helt trygt kunne give sig dette væsen i vold og dermed råde bod på deres egen åndelige uformuenhed, udløser modtageligheden for verdensgenløsningens impulser af i dag sig derimod, som nævnt, kun i en stærk hunger efter kosmisk oplysning eller absolut åndelig viden. Og menneskene af i dag er der også mere end nogensinde udprægede forskere. De jager først igennem alle de materielle foretagelser og løber sig her træt i materiel kundskab, efter at have skabt vældige resultater eller oplevet vældige faciter på det materielle område. Selvom disse faciter har bragt dem et usigeligt stort gode, har de bragt dem et endnu større onde. De har ført dem lige ind i dommedagens kulmination. De gjorde Gudesønnen til et geni i at myrde og lemlæste, og igennem udfoldelsen af denne genialitet blev det til kendsgerning for Gudesønnen, at han aldrig kunne blive salig i kraft af denne udfoldelse. Mørkets mangfoldighed af rædsler, lemlæstelser, sorg og sygdom blev til foretagelser, der uundgåeligt måtte afføde i ham den absolute længsel,
efter en eneste ting, nemlig freden, der igen er det samme som den absolute lykke eller salighed. Men i de freden bliver det alt overstrålende begær i individets mentalitet, vil enhver foreteelse, der kan stimulere og befordre eller udvikle fødslen af en virkelig fred, være absolut glædebefordrende og dermed stimulerende og oplivende for dette hungrende væsen. Og hvilken foreteelse kan være mere i fredens favør og dermed mere tilfredsstillende for det åndeligt eller intellektuelt hungrende væsen end netop fredens videnskab? Men da al absolut fred kun kan baseres på næstekærlighed, kan fredens videnskab således ikke eksistere uden at være det samme som næstekærlighedens videnskab. Og det er netop denne videnskab i form af kosmiske analyser eller logiske sammenhængende tankerækker, synlige for intelligensen, der igennem verdensgenløsningen af i dag gives adgang til. Næstekærlighedens videnskab eller talsmanden den hellige ånd vil således igennem verdensgenløsningen af i dag blive åbenbaret for menneskene i ord og sætninger. Disse ord og sætninger kan naturligvis læses af enhver, der har lært at læse, men den guddommelige ånd i disse ord og sætninger, livets virkelige analyser, får man ikke ved denne læsning, hvis man ikke på anden måde har udviklet sig til at have adkomst til denne ånd. Den guddommelige ånd eller sandheden i nævnte ord og sætninger kommer udelukkende kun til læseren, i samme grad som han praktisk kan efterleve disse i sit daglige liv og forhold til næsten. Uden denne efterlevelse vil nævnte videnskab ikke på nogen som helst måde blive til videnskab eller sandhed for nogen som helst læser. I stedet for den guddommelige ånd, i stedet for det evige lys, de nævnte ord og sætninger rummer, vil disse for den umodne læser kun blive til noget, han stempler som overtro, naivitet, fantasi eller indbildning. Han vil kritisere disse ord og sætninger, deres opbygningsform og eventuelle stilistiske afvigelser fra de traditionelle eller moderne former for retskrivning. Han vil således i værste tilfælde føle antipati og udløse forfølgelse imod de nævnte analyser og sætter dermed yderligere bum for sit eget møde med lyset. Men dette forhindrer naturligvis ikke, at den guddommelige ånd, ud fra de samme ord og sætninger, alligevel funkler og lyser til en mangfoldighed af væsener, der har fået evne til at forstå, evne til at se og høre. Og med dette møde med den guddommelige ånds idealer i sit eget indre, og deres praktisering i sit daglige liv og væsen, vil man en dag, når man har nået den tilstrækkelige modenhed, møde Kristi genkomst for sidste gang. Denne gang vil det ikke være en Kristus eller konge i den ydre verden. Det vil heller ikke være en som kosmisk videnskab eller som sandhedens analyser i den ydre verden, men det vil udelukkende være som sit eget højeste selv. En dag, når man mindst aner det, vil man i et for formålet gunstigt øjeblik komme til at opleve at se en i overjordisk ild strålende levende Kristus komme sig i møde og fuldstændig tage ens eget både fysisk og sjælelige legeme i besiddelse. Men det mest guddommelige ved denne oplevelse er, at det fremmede, funklende Kristusvæsen ikke er noget fremmed væsen, men derimod er ens eget absolute højeste åndelige selv.
dette højeste selv har man igennem jordlivene trænet op til at efterleve verdensgenløsningens Kristusidealer så fuldkomt, at dette selv nu er blevet en fuldkommen materialiseret, funklende og lysende Kristusform eller Kristusskikkelse på det åndelige plan. Det må dog her bemærkes, at hvis det havde været ved Buddha-idealer eller Muhammed-idealer, man igennem livene havde trænet sig op til ovennævnte oplevelse eller indvielse, ville det tilsyneladende fremmede funklende væsen, altså ens højeste selv, henholdsvis have formet sig som en funklende eller strålende Buddha eller Muhammed-skikkelse. Og med dette guddommelige møde med sit eget fuldkommen gjorte højeste selv, har man oplevet noget af den indvielse eller åndelige proces, jeg i mit hovedværk, Livets Bog, udtrykker som den store fødsel. Og dermed har man fuldendt sit kredsløb i mørket og er nu midt i en jordisk fysisk tilstand, vågen dagsbevidst trådt ind i himlen. Man er blevet en fuldkommen bolig og kanal for den guddommelige ånd, er blevet et Kristusvæsen, er blevet et med den evige Fader. Man har således passeret vejen, har oplevet sandheden og er dermed blevet et med livet eller et med Faderen. Og igennem hele ens sjæl og væsen funkler herefter Guds ånds strålevæld ud over kloder, verdener og menneskeheder på vor himmelske vej. Ud over tiden og rummet, frem igennem evigheden, funkler vor evige bane. I sandhed, Gudesønnen er her synlig i skyerne med megen kraft og herlighed. Og svaret på det store spørgsmål, hvad er sandhed, er således et eventyr fra det virkelige liv er en beretning om et forhold mellem en evig fader og en lige så evig søn. Da dette forhold er det virkelige liv, og dette liv er en ufejlbarlig vej til erfaringerne, og erfaringerne er en lige så ufejlbarlig vej til sandheden, og sandheden er oplevelsen af guddommen, og dermed er det levende væsens højeste eller virkelige identitet som værende et med denne guddom, og nævnte væsen med denne sin gudesønlige identitet af tidens og rummets skaber eller evighedens behersker? Er den evige sandhed således en urokkelig afsløring af, at livet, tilværelsen eller ovennævnte forhold mellem fader og søn, mellem guddommen og det levende væsen, er en evig rindende strøm af kærlighed. Underskrevet Martinus.